Hej, jeg hedder Torben, og jeg er formand for Østerbjerggrav og Fussingen Fjernvarme. Vi har lige haft 2 arrangementer her i byen. Vi har haft indvielse af vores store, flotte skaterpark, og så i dag har vi besøg af dronningen. Til det der har vi lavet en lille demoopstilling, så vi kan demonstrere over for selvfølgelig vores borgere, men også dem udefra og skolebørn, hvad det egentlig er, vi har gang i. Så det modellen den skal demonstrere, det er egentlig, at vi kører noget grøn energi ind i vores varmepumpe, som så er vores fjernvarmeanlæg, og fra vores fjernvarmeanlæg kører der så varme ud til de enkelte boliger. Det har vi forsøgt at illustrere ved, at vi har de her ventiler, hvor at vi i dag har gas, hvor man siger, at der er jo gasenergi, hvor vi så gerne vil have skiftet det til grøn energi. Grøn energi, jamen det illustrerer man så ved, at man skifter over her, og så kører der grøn energi ind til vores varmepumpe, som så igen forsyner de enkelte huse med fjernvarme. Så det er det, modellen den skal illustrere, og som vi gerne vil udlåne til skoler og andre arrangementer, hvis I er interesse i det.